Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Martin, kan du ikke forklare mig årsagen til den store forskel i pointhøsten på udebane og på hjemmebane? Nej, det kan jeg sådan set ikke. Det er måske lidt med spillestil, den måde vi gerne vil spille på. Når du er på hjemmebane, så ligger presset lidt mere på, at vi skal skabe kampene. Og det har vi ikke været så gode til. Hvor man på udebane, der kan du stå lidt længere tilbage. Hjemmeholdet har det samme pres, som vi har på hjemmebane. Og de føler, at de skal komme langt frem på banen, og det har vi været gode til at straffe. Så I griber kampen anderledes an? Nej, altså vi lægger en taktik inden kampen, og den afhænger af, om det er mange gange hjemmebane, udebane, hvem vi spiller mod. Så er der altid det psykologiske spil i fodbold, om man er hjemme eller ude. Så derfor sådan hjemmekamp og en udekamp, det er to vidt forskellige ting. Og så kan det også bare være tilfældigt, at vi har mødt nogle lidt nemmere hold på udebane på hjemmebane. Og så har I tre karantæner til næste kamp, Anders Kure, Defriani og Dan Jolsen. Hvordan skal det løses? Jamen, der er tre andre, der kommer ind og spille. Vi har en stor bred trup, så dem, der kommer til at spille i stedet for, er gode spillere. Så det er vi rimelig trygge ved.